At finde en ny retning i en ny fase af livet er virkelig svært. Men vi skal også huske, at det er spændende. Mit navn er Mathilde Sandgaard. Jeg er medstifter af Black Lab 11, et intentionelt sportsbrand, der inviterer dig til at sænke farten. Find ro, fordi du har altid svaret selv. Til jer, der stadig jagter og stadig glemmer jer selv i succesens navn. Jeg ser jer. Jeg har selv været der. Jeg ved, hvordan det er. Og jeg inviterer jer til at stoppe. Bare et øjeblik. Og husk, hvem I virkelig er. I min corporate år begyndte jeg at svigte mine egne værdier. Jeg satte flueben, leverede resultater, men jeg følte mig begrænset og afkoblet. Det var ligesom, at min personlighed sådan blev klappet sammen. Den mest bekostelige livsstil er den, der ikke stemmer overens med, hvem du er. Det kan du aldrig acceptere. Og det valgte jeg også at sige stop til. Nu er jeg lige her. Lige her til stede. Den følger dig egentlig også fint. Super nice. Jeg har lært så meget, og det gør jeg stadig. If the whole world was blind, how many people would you impress? Black Lab 11 er inspireret af dette gamle citat fra Gandhi. BLK er forkortelsen for Black. Dark Comfort. Farven sort står for indre værdi og autenticitet. LAB er selvfølgelig Lab, som er forkortelsen for laboratorie, som selvfølgelig står for innovation, eksperiment og udvikling, men vigtigst af alt fællesskab. 11 står for, at vi er alle lige en mod en, og 11 er et spirituelt tal, som står for intuition. Det her, det er jo så min partner, Malene, og min partner i crime. Nok den, jeg snakker mest med i min hverdag, faktisk. Det er personen her. Missionen med Black Lab 11 er at define the new wealth sammen. For mig er the new wealth indre ro, som giver dig friheden til at leve på dine egne vilkår. Det vigtigste er, at du ved, at du er god nok, præcis som du er. Et liv, der faktisk føles godt indeni. Black Lab 11 er ikke bare et brand. Det er en bevægelse, en følelse, enorm energi og et fællesskab. Velkommen til vores verden.